Breaking news. Overvejer du at sælge din bolig, men er ikke helt klar endnu? Så benyt dig af vores nye smarte Send mig køber-funktion. Vores nye smarte mailservice sender dig automatisk mails med køberønsker fra vores køberkartotek. Bare tilmeld dig på edc.dk og indtast informationer omkring din bolig. Så kan du følge interessen for din bolig i ro og mag hjemmefra. Og kontakte os, så snart du er klar. Det er delen med smart, ikke? Prøv det nu på edc.dk.